Figur 2 viser antistofrespons ved primær og sekundær stimulering. Vi ser, hvordan Ig-koncentrationen i blodet forandrer sig fra den primære respons til den sekundære respons. På x-aksen ser vi antallet af dage fra 0 til 35, det er altså det vi ser her, og på y-aksen ser vi Ig-koncentrationen i blodet, som er det vi ser her. Den blå kurve beskriver koncentrationen af IgM i blodet, det er den vi ser her, og den røde kurve viser det samme for IgG, og det er den vi ser her. Ig står for immunoglobulin, som er antistoffer. IgM, som er den vi ser her, er en pentamer, som består af 5 antistofmolekyler holdt sammen af svovlbroer. De findes i blod og vævsvæske. IgG findes både som enkeltmolekyler og monomerer, og de findes også i blod og vævsvæske. Antigen er det molekyle på en bakterie eller virus, der giver anledning til produktion af antistoffer, når det kommer ind i organismen. På figuren ser vi primær respons, altså her, som er det, der sker, når immunforsvaret for første gang møder et fremmed antigen. Vi ser også sekundær respons, som er det, der sker, når immunforsvaret for anden gang møder det samme fremmede antigen. Ved den første stimulering med antigenet, som er det, der sker her, kender immunsystemet ikke noget til antigenet. Processen sker altså langsomt. Der bliver derfor sendt signaler rundt, så der kan blive dannet antistoffer til at få antigenet ud af funktion. Der bliver først dannet IgM, som er det vi ser her, da de har 10 antigenbindingssteder og derfor er meget effektivt i begyndelsen. Det viser den blå kurve. Der bliver altså dannet meget hurtigt i starten. Her bliver IgG produceret langsommere, da det kun har enten 2 eller 4 bindinger til antigen, og det er illustreret med den røde kurve, som er det vi ser her, og det er altså ved den primære respons. Nu kender immunsystemet til det pågældende antigen. Efter nogen tid, på figuren lidt over dag 28, bliver kroppen inficeret med samme antigen. Det sker altså ved anden stimulering. Den sekundære respons ser her meget anderledes ud. Her går koncentrationen af IgG hurtigt op, da antigenet binder sig meget bedre hertil, nu hvor det er kendt, som illustreres med den røde kurve, hvorimod koncentrationen af IgM er lavere end ved den primære respons, som vi ser her. Her går den meget mindre op end i starten. Det skyldes, at immunsystemet nu allerede kender til antigenet, og derfor har brug for de molekyler, som det binder sig bedst til, og ikke længere det, som der har flest bindinger.